Goddag derude, Brice her, og velkommen til en video her på kanalen. Velkommen til en video, der kommer til at omhandle en af spillerne på Brice FC. Jamen først og fremmest velkommen til holdet. Tak. Og fedt, at du gider være med. Selvfølgelig, det vil jeg virkelig gerne. Jeg synes, det er et sindssygt fedt koncept, så det vil jeg virkelig gerne. Ikke en, der spiller så meget med fodbolden, det har han gjort førhen, men han er lynhurtig. Han har vundet Danmarksmesterskabet flere gange i 100 meter løbet, så han løber virkelig, virkelig hurtigt og har en sindssygt høj topfart. Han har været med i et par videoer her på kanalen før, blandt andet hvor vi var ude og teste Nana og Freja på holdet, som løb lidt om kap, hvor de fik en masse gode tips og tricks til, hvordan de kunne komme til at løbe endnu hurtigere. Go! Ikke så meget tvivl. Men... Kom armen først? Ja, det er lige før, man har set Nana. Okay. Helt deroppe. Så skal jeg bare kaste over. Så vi har lavet et par videoer med Frederik Skov Nielsen, som han hedder, og så var han også med på Brice Camp 2020. Så mange bliver der gode den her gang, og det er mega godt, fordi det er virkelig vigtigt at gøre i kamp. Det er 2 meter, I kan vinde. Det er 2 meter, I får gratis, uden overhovedet at gøre noget. Bare kører, når du er klar. Og Skov, som han bliver kaldt, han har altså fødselsdag i dag her den 5. februar. Så kæmpe stort tillykke til Skov, som bliver 25 år gammel. Stort tillykke med fødselsdagen. Jeg skal se, om jeg kan løbe med bolden på flere forskellige måder. Det vil sige både med jonglering, men også hvor den ligger på panden og nogle forskellige måder. Og så skal vi se, om jeg kan gøre det så hurtigt som overhovedet muligt. Så hele den her video den er til ære for dig, Frederik Skov Nielsen. Så endnu en gang kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Og hvis I glæder jer til at se mig løbe, så like selvfølgelig gerne video nu. Det vil sætte kæmpe stor pris på. Og husk, at Brice FC har altså sin egen YouTube-kanal, hvor vi poster hver evig eneste dag med de forskellige spillere, hvor I meget gerne må gå over og abonnere på kanalen. Der er et link ned i beskrivelsen. Det vil sætte kæmpe stor pris på. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang. Jeg tænker, at den første, jeg skal lave, det er, hvor jeg lægger bolden på panden, og så skal jeg egentlig bare afsted. Kameramand klar? Ready, set, og så kører vi. Ej! Altså, jo hurtigere jeg løber, jo sværere bliver det. Ej, jeg var så tæt på, mand. Jeg skal se, om jeg kan løbe hele vejen ned. Jeg var sådan ved at løbe ind i dig. Ja. Kom som tættere på dig lige pludselig. Så siger vi 3, 2, 1, go! Yes. Hvad tog det? 15 sekunder. Tog det så lang tid? Det ved jeg ikke. Nej, 10 sekunder. Yes. Jeg følte, det var hurtigt. Skal vi lige tage en mere, hvor jeg bare prøver at tonse igennem? Kan godt. Jeg ved ikke, om det var hurtigere før. Jeg kan kun lige skimme målet, så nogle gange... Jeg kaster nok sådan en halv meter før målet. Jeg håber, du sætter pris på den her video, Skov, for det bliver en hård video at lave. Det bliver de hårdeste, jeg har lavet her på YouTube. Nu prøver vi lige en anden en, som jeg ikke rigtig har prøvet før, altså hvor man skal løbe. Så jeg vil lægge den ene bold på nakken, og så vil jeg jonglere den anden sådan her hele vejen derned. Og her kan man faktisk også godt lave nogle tricks, hvis man er helt skarp. Okay. Hold den hopper. Problemet er ikke den her, problemet er den her. Den er virkelig ikke stille. Skov, det her det kommer til at gå langsomt, men jeg tror på, at vi nok skal få den derned. Jamen, vi kører. Jeg ved ikke, hvad verdensrekorden er sådan her. Men den kan ikke være særlig hurtig. Så er vi halvvejs. Det er hårdt for nakken lige her. For skuldrene. Ja, det var ikke. Det var faktisk ikke så sjovt. Det gjorde faktisk mere ondt i nakken end. Den gør vi ikke mere. Nu bliver det hårdt.
ikke kun for mig, det kommer også til at gå ud over kameramanden det her, for nu skal det gå hurtigt. Nu jonglerer jeg ned i den anden ende, og jeg har prøvet at lave det her før. Det tog mig en del forsøg, før jeg kom i mål. Også fordi vi prøver at gøre det hurtigt. Men jeg skal ned i den anden ende, og så skal jeg ramme overliggeren. Modtage bolden, og så skal jeg ned i den anden ende her og ramme overliggeren. Og så skal jeg ramme overliggeren to gange. Det her, det kommer til at tage mange forsøg, så det er både mig, der skal løbe, men det er også kameramanden. Jeg tænker, du går bare et godt stykke tilbage. Det er panik. Hvad laver jeg, mand? Jeg går fuldstændig i panik. Aller sidste. Ja. Ja, det rammer. Hvor er det vigtigt. Ej, det er vigtigt, Palle. Vi har endda sagt, det var aller sidste forsøg. Ej, det er vigtigt. Vi håber, du har filmet det ordentligt. Jeg havde ikke regnet med, at du skulle derop, så... Men kan man ikke se, den rammer? Den rammer til sidst. Vi så lige klippet. Det er ikke sikkert, man kan sådan vildt kan se, den rammer, men den rammer, og man kan også høre det på lyden. Jeg har også lavet den før for et års tid siden, hvor vi gjorde det op i en halv. Også en del forsøg. Det skal selvfølgelig også siges, jeg prøver at gøre det så hurtigt som muligt, så det er ikke noget med bare at lunde derhen, og så stille og roligt op på overliggeren, så tilbage igen. Du skal se, hvor hurtigt jeg kan gøre det. Derfor den skal hurtigt hen ramme overliggeren, og så tilbage igen. Det er derfor, det bliver så svært, for når du kommer i fart. Det er svært at styre bolden, og det er svært at se overliggeren på samme tid. Stiller jeg mig lige foran, og bare går hen og hætter til den op på, så tager det lang tid. Men jeg føler, der var okay med fart på til sidst. Vi skal lige have noget vand efter sådan en god omgang. Vi laver lige en sidste en, hvor vi skal løbe, så kameramanden får ikke lige helt lov til at slappe af endnu. Det burde så ikke gå lige så hurtigt nu. Forstået på den måde, at jeg kommer ikke til at løbe lige så hurtigt som før. Det skulle forhåbentlig gerne gå hurtigere med, at jeg kommer derned. Men vi skal lige have lidt luft ud, for jeg har tænkt mig at hætte til bolden hele vejen derned. Og bolden her, den er så lidt hård. Hvis jeg skal hætte til den, så gør det nok lidt ondt. Jeg ved ikke med dig, jeg sveder. Vi laver en sidste. Jeg hætter dernede af, og så tror jeg, at vi er ved at være der. Så egentlig bare dang, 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 hele vejen derned. Der var en brasilianer engang, som Calon hedder han, som gjorde det i en kamp, hvor han jonglerede med hovedet. Hvor forsvarsspilleren nærmest bare slagtede ham. Det blev han rimelig kendt for. Jeg prøver selvfølgelig at gøre det så hurtigt som muligt. Vi kører. Okay. Kom sælen! Det er sealed. Det er egentlig sealed.
så meget i tvivl om, hvor målet var henne. Men vi prøver lige at tage en mere, den anden vej. Så! Det er danske sæl! De kalder ham The Danish Seal. Det er godt, man skal arbejde lidt mere på den. Den kunne måske være fed at lave i kampe. Måske holde den lidt længere nede. Og så bare afsted og se, hvor hurtigt man kan løbe. Man kan godt bruge det i kampe, det er selvfølgelig svært, men modstanderen har svært ved at få fat i bolden, fordi de er nødt til at gå ind på kroppen af dig. Jamen Skov, jeg håber, du nød at se med. Jeg håber, det var med til at gøre din fødselsdag en lille smule bedre. Jeg håber selvfølgelig, du får en fantastisk fødselsdag sammen med familien, sammen med kæresten derhjemme, eller hvem du nu er med til fødselsdagen. Jeg spiller jo selv en masse futsal, og noget af det, jeg bruger meget, det er selvfølgelig min teknik, men også min fart. Så får lavet en god finte, og så tager jeg træk ned langs linjen. Jeg er sikker på, at Frederik han vil kunne lære mig en masse ting om, hvordan jeg forhåbentlig kunne gøre det endnu bedre og måske få en lille smule mere fart, når jeg tager de træk ned langs siden. Men jeg håber selvfølgelig, I nød at se med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen. I kan gå ind og følge Frederik Skov Nielsen på Instagram. Skov Nielsen hedder han derinde. Jeg kan nok slå dig med bolden, men uden bolden der har jeg ikke en chance. Der er du simpelthen bare for hurtig. Husk selvfølgelig at gå ind på briseakademiet.dk, hvor I kan lære en masse forskellige ting med fodbolden. Og så kan I få fat i en masse Brise FC merch, hvis I har lyst til det. Ellers så nyd dagen, ha' det godt, og ses vi bare i den næste video. Hej.